Cirka halvdelen af os mænd bevarer det hår, vi har på hovedet resten af livet. Men så er der også den anden halvdel, der før eller siden mister håret på toppen af hovedet. Det kræver, at man gentænker sit udseende. Nogle vælger at lade deres hår gro langt i siderne. Så er der nogen, der laver hentehårsløsning, som ikke ser lige godt ud fra alle vinkler. Og så er der selvfølgelig dem, der vælger at gå med cap. Men langt de fleste vælger løsningen med trimmeren. Alt håret af 2-3 gange om ugen. Men der findes faktisk en løsning, hvor du får dit eget hår tilbage. De fleste mænd taber deres hår på toppen af hovedet. Men på baghovedet, der er masser af hår, og det er det hår, man kan flytte lidt rundt med, så man får sit eget hår tilbage. Prøv en gang at google fodboldspilleren Wayne Rooney og hår. Han har netop fået flyttet rundt på sit hår med et rigtig flot resultat. Vi ved udmærket godt, at det kræver et spark bagi at komme afsted. Eller måske en kommentar fra din bedre halvdel. Men vi synes bare, du skal få det undersøgt. Se om du har hår nok, for så kan det faktisk godt lade sig gøre. Det nye hår ser naturligt ud, som om det altid har været der, og det er sat præcis der, hvor det tidligere hår var. Jeg har en lille udfordring til dig som mand, næste gang du kigger dig selv i spejlet. Så stil dig selv et spørgsmål. Er jeg glad for mit hår? Eller er det på tide, jeg gør noget ved det?